Stop. Stop, nu under de der træk. Nu. Låder der er på 30%. Så de der tre uploader. Hukommelseskortet er tom, så nu lige prøve at gøre det klar her. Så jeg laver fire videoer til den her, allerede med det samme. Så 63, de sidder så hernede. De kommer lidt bunden af mit stifinder, 63. Så er der fire varmeklap, vi skal slukke det her inden 60 minutter. Og vi er optaget af 19 minutter. Så vi skal slukke det her om 20 minutter. Den er 100 nu. Jeg er ved at lave alt muligt andet, det kan man selvfølgelig ikke. Nu crash igen allerede. Den er låst allerede nu. Så det var lidt ærgerligt, så skulle være hurtigere. Op, så kan vi gøre det igen. Det er så tredje gang eller fjerde gang. Nej, jeg skulle være hurtigere til at starte den op. Så, jeg skal også ud og lens, fordi jeg skal drikke alt det der cola og sådan. Så skal jeg så ud og spise. Jeg kan lave også varm mad senere. Jeg glemte at tage spise de her to af. Der er toast her. Toastbrød. Så bliver det sådan en sinup. Vi gør det her nu. Så lige når jeg går igen. Altså det skal ikke stå der på lang tid. Når man låner 100%, så skal man skynde sig op. Så start. Har du så lært noget nyt? Så jeg kan ikke bære to steder på en gang så. Så lige når jeg lukker på, hvad gør det nu? Fordi den skal stå 2 minutter. Så skal vi lige smøre det her. Der er også noget mælk her. Og det er ikke fordi jeg får stress af det her. Spis noget havregryn. Log på nu, så 20:12. Det var crash nummer 3 eller 4 eller sådan. Så jeg skal lige skrive en tekst her. Og den tekst bruges op hele dagen. Så er nødt til at, når den låter, er nødt til at sidde pilsnavn der på 100%. Så skal jeg trykke start, så den kan ikke bare stå. Nu står jeg for lang tid til låseren også. Jeg kan også nødt til at afbryde det her, fordi jeg skulle ud den, så jeg kan ikke holde mig. Fordi jeg er en ældre mand på 60, så når jeg skal vende, så skal jeg vende. Nu kan jeg godt holde mig nogle minutter og så. Der er jo ikke flere timer og så.
drik noget vand. Det er kun der en cola tilbage. Sidste cola, må drikke noget vand. Jeg kan ikke snakke, når jeg hele munden fylder mig op. Jeg får stresser det her jo. Skruer den her. Må drikke noget vand de næste par timer, så der er noget kold cola indtil midnat. Lad os starte op igen. Men også sidste dag, jeg glæder det af, og jeg kan ikke spille på den her måde her. Så med de der kartofler ved at og gro op, men det skal jo så også være moden først, og så skal man høste, det tager også masser af timer at høste. Det skal være, når jeg mærker stadigvæk. Og motse, de på alle sammen. Når den låtede til 100% rigtig op på, så låser den også. Jeg skulle lige tage et bejde nu. Så skal vi holde mig 2 minutter mere. Vi er nødt til at optrykke start. Jeg må ikke stå der 5 minutter på sætter. Så vi ikke tid til at stå hjemme og gå væk ud herfra nu. At 84. Jeg kan bevæge min mus nu. Og start. Thank you.
Jeg kan ikke se, nu har jeg lige sat den i gang igen. Det kan være sprøjt. Den er fertilize. Og lad os lige gennem sikkerhedshul, synes jeg. Og den der er så Q ned og spacebar save. Vi så savet en frisk ink. Og videre så skal vi ud lens nu og vand. Så fik jeg lenset, nu skal være noget vand. Skal lige skrive en tekst på den her. Må lige vand, nu skal den lyse os. Jeg har høfeber op. Eller coronavirus, måske begge ting. Ja, måske begge ting, både coronavirus og høfeber og pollenallergi. Så er jeg også forkølet samtidig. Støvallergi og græspollenallergi. Og covid-19 også. Og lungebetændelse, og noget andet. Og mellemørebetændelse også, ellers tror jeg ikke, jeg fejler noget. Og stress. Ja, så er jeg fint nok. Og så har jeg ingen penge, så har jeg heller ikke nogen penge jo. Til at bruge i hvert fald. Så, og det må arbejde vi på. Vi arbejder på, det bliver bedre. Vi husker, nogen har det endnu værre. Og så nogen står nu her. De ikke betalt husleje for august måned nu. Du skal få kontanthjælp og skal betale dobbelt. Det kan man næsten ikke. Hvis man er på 12.000 om måneden kontanthjælp og skal betale dobbelt hus. 2 gange 5.000 husleje. Sådan noget. Det kan man næsten ikke. Så skal de bruge alle deres hver en krone de har. Næste måned plus 1000 kroner på deres familie og venner, så måske. Så er det 0 kroner fra nu af indtil september. Plus tjekker på at tage elregning af dem, nogen der har sådan. Ikke bare i Danmark, men også mange helt unge der. I England er en mulig folk, der ikke kan betale deres husleje. Thank you.
skulle lave chili con carne senere i dag. Kogeri, som jeg godt kunne lide. Og vi gør klar til det i eftermiddag. Og så tager det gamle ud først. Jeg tager det gamle ris ud, så jeg ikke bare putter nyt ris oven i hele tiden. Jeg bruger meget ris. Så det når altså ikke at blive meget gammelt.